det er ikke lige meget. Yes. Vi har været på Fur, og det vil vi gerne lige fortælle jer lidt om. Og fortælle jer lidt om, hvorfor vi har været på Fur, og hvad vi egentlig sådan fik ud af det. Og yes, hvis vi starter med noget af det mest centrale for Fur, det er moler, og det skal vi lige have styr på, hvad egentlig er. Og moler, det består af gammel havbund, eller det er rent faktisk gammel havbund, som hovedsageligt består af lys havrelejring af kiselskaller, også kaldet for diatomerer. Og de her diatomerer, de består af kiselskallerne. Og kisel, det er et mineral af siliciumoxid, og hvis vi også lige skal få plads, hvad siliciumoxid er, det er silika, som er en betegnelse for stoffer med stofformlen SiO2. Yes. Og så er det her moler, det er også en sedimentær bjergart. Og molerets farve, det kan variere alt fra normal grå, altså sådan lidt lysere grå i det, til sådan mørkegrå. Og det er ofte så afhænger farven meget af forvitring, som er en nedbrydning af de mindre dele, som oftest består af de her sedimenter. Og den her forvitring, den resulterer så oftest i lysere farver. Og så har vi den her såkaldte furformation, som består overvejende af moler med op til 200 tyndlag af aske. Og moler, det blev dannet for ca. 54 millioner år siden. Og det her moler, det er også berømt for i dag at kunne indeholde spektakulære fossiler. Yes. Og de her fossiler, det kommer vi så til nu. Og i det her moler, det findes også i forstent form, som jeg lige var inde på før. Og på Fur, der kan man være heldig at finde nogle fossiler. Det gjorde vi faktisk rent faktisk selv. Frederik han var så heldig at finde et fossil blandt andet, hvor man mener, at det kunne måske stamme fra noget, et skelet fra en fisk. Og det her moler, som jeg har været lidt inde på, det er jo blevet verdenskendt for at kunne indeholde de her spektakulære fossiler, som kan være værdifulde. Og i 2004, der fandt man den geologiske grænse i bunden af moleret. Og disse fossiler, som jeg har været lidt inde på før også, de kan have en bevarelse af fisk og fugle og insekter, og det er så her, de kan blive enestående og meget værdifulde. Og det er gamle fossiler, som er helt tilbage fra da moleret også blev dannet for de her mellem 53 millioner og 55 millioner år siden. Og derfor er de her fossiler naturligvis også derfra, så de er så gamle. Og så fortæller de her fossiler også noget om det subtropiske hav og de omkringliggende områder. Det er altså områder i forhold til klima, sådan, hvor der er meget varmt og tørt. Yes. Skal jeg snakke om vulkansk aske. Vulkansk aske, det er grundlæggende opbygget af mineraler, stenpartikler og vulkansk glas. Og måden, hvorpå det bliver skabt, det er, nede i en vulkan, så er der en masse gasser, og når de eksploderer, altså udvider sig, så til sidst, så vil det give så stort tryk, at det vil eksplodere. Og så det vil selvfølgelig medføre sådan en enorm pres, hvilket vil gøre, at magmaen vil komme op af vulkanen. Og disse eksplosioner her, som der er skabt af det her gas, som eksploderer sig, det vil så skabe en masse stenpartikler og mineraler. Og de kommer jo så op, på grund af det store tryk, så bliver de så skudt op, og så blander de sig med luften i atmosfæren her, og så bliver der dannet nogle askeskyer. Og de askeskyer kan så blive transporteret med luften, afhængig af hvor store partiklerne er. Jo mindre partiklerne er, jo længere kan de flyve. Og det er den måde, man ligesom, hvis der nu er et vulkanudbrud i Grønland, så kan man alligevel godt få askepartikler her, på grund af det flyder med vinden, fordi de er så lette. Men vulkanaske og vulkanudbrud, de er dog virkelig korte, så det er rigtig svært at datere præcist, hvornår de ligesom finder sted. Men heldigvis, det her askelag og askene, de indeholder ligesom det, man kalder argon 40, hvilket man så kan bruge til dateringer. Og præcis den form for askelag, som vi findes i furformationen og moleret,
den bestammer fra en turbulent periode dengang, hvor Pangea for 55 millioner år siden fandtes ved den grønlandske kontinentalplade og Europa. På det her tidspunkt, der skete de to kontinentalplader begyndte at trække sig fra hinanden, hvilket skabte ligesom sådan det, man kalder en spredningszone. Og der blev så en masse øget vulkanisme, og derfor kom der selvfølgelig også mere vulkansk aske. Og til sidst så blev det her pres for de her to plader så stort, at de sidst gik fra hinanden, og så blev det til det kontinentalplader, vi kender i dag, og skilte sig fra hinanden. Og noget, der også er vigtigt, det man kalder absolut datering. Absolut datering, det går ud på, at man ligesom kan datere via radiometriske målinger, og det går egentlig grundlæggende ud på, at der er et kernekort, og alle atomer, de har ligesom et bestemt antal protoner, der afgør, hvilket stof de er. Det, der så kan afvige, det er antallet af neutroner i kernen, hvilket man kalder isotop. Så altså, protontallet er det samme, men neutrontallet kan ligesom variere. Og det der så er der så nogle atomkerner, der er ustabile, og det betyder, at på et tidspunkt, så vil de ligesom henfalde. Og måden, de kan henfalde på, det er både gamma, beta og alfa. Og tiden på, hvorvidt den henfalder, afhænger af stoffet, så det er det, man kalder en halveringstid. Altså nogle stoffer har en halveringstid, som er anderledes for andre. Og den halveringstid baseres egentlig på egenskaberne, som det her stof har. Så det bliver ikke påvirket af ydre faktorer som regn eller slid eller sådan noget. For så vil man ikke kunne bruge det lige meget, hvor det hen findes i verden, så er halveringstiden samme, for den bliver ikke påvirket af ligesom ydre faktorer. Og så er det der kalder superpositionsprincippet. Det går egentlig sådan alt enkelt ud på, at nederst, så ligger der ligesom nogle uforstyrrede sedimentære lavpakker, som så bliver yngre op efter, altså de ældste er nederst, og de yngste er øverst. Og det er sådan et alment som alment begreb, man kan bruge som ligesom for at fortælle om, hvor gamle og unge de her askelag er. Men senere, så kan der så være nogle processer, der ligesom forstyrrer de her lag. Og det er det, ligesom Frederik han lige vil snakke om. Yes, fordi det er nemlig landskabsdannelsen. Og på Fur, det er et meget unikt og enestående landskab, fordi det er meget anderledes i forhold til andre landskab. Og det har været millioner af tusinder af år under, ligesom for at blive dannet, som det er i dag. Og det er blandt andet fra nogle af de tider, der har været i verden, blandt andet fra sidste istid, hvor der kom et kæmpe, der skete forskellige processer, blandt andet endogene processer, som er processer, som foregår under jordens overflade. Og det er blandt andet tryk og varme, tryk og temperatur, der har noget at sige der. Og det gjorde så, at der kom et tryk nedefra og pressede de her forskellige moler og askelag, som lå cirka ned omkring 400 meters dybde under vandet op til overfladen, og deraf kom ligesom det landskab, som man har i dag, hvor vi har alle de forskellige bakker og ting, der er på Fur. Så i forhold til morænelandskab, som også ses meget rundt omkring på Fur, der er det så de eksogene processer, som der tales om her. Det er dem, der foregår lige ved eller over jordoverfladen. Og det er blandt andet noget som vand og is og den slags, der ligesom påvirker her. Og i forhold til, at landskabet det er aflejret af gletsjer, det er blandt andet fordi, at under sidste istid, der var der utrolig meget is. Og da alt det smeltede, så kom der jo utrolige mængder af vand, som fik presset og transporteret meget af det fra overfladens materialer hen, hvor de så aflejrede. Og der er der det her udtryk feta, som står for F står for vitring, som er nedbrydning, og det er ligesom den begyndelse, der er i den her proces her, hvor noget ligesom hives eller ødelægges fra dets oprindelige sted. Så er der erosion, hvor det så bliver fjernet og transporteret. Det kan være ved vand, vind og andre forskellige ting, der kan transportere det, hvor så til sidst, at det vil blive aflejret, og derved får vi de her morænelandskab. Ja. Yes, jamen så har vi noget om vulkanisme også. Og vulkanisme, det er en af de her endogene processer, altså, som foregår i jordens indre, som Frederik også lige var inde på før. Og vulkaner, de opstår ved, at der er smeltede stenmasser. Det er primært magma og gas,
som frigives fra jordens indre og forsøger at søge opad på grund af det høje tryk og den høje temperatur, der er i jordens indre. Og ja, de her smeltede stenmasse, de trænger så frem til overfladen og størknes til vulkanske bjergarter. Og så vil magmaen herefter, den vil så lægge sig i noget, der hedder magmakammeren. Og når den gør det, så vil der blive dannet et vulkanudbrud bagefter, fordi magmaen simpelthen har lagt sig i de her kammer, og så forsøger den ligesom at blive frigivet igen, og søge opad, og simpelthen slippe ud af jordens indre. Vulkanisme, det er relevant for den her fremlæg som fur, fordi at for 55 år siden var der jo det her, 55 millioner år siden er det, ja. Der var der jo det her vulkanudbrud på Pangea, hvor at Europa blev splittet, og der kom den her spredningszone, hvor vindene de så tog nogle af de her, eller noget af det her aske med, og det spredte sig også til Fur. Og det er jo også her, at målleder, som vi kender fra Fur fra 54 millioner år siden, det ligesom blev dannet, og derfor er det meget relevant også i forhold til det her med Fur. Og så har vi lige også en video, som I lige skal se på telefonen godt nok, men det er en illustration af, hvordan sådan et vulkanudbrud det kunne se ud. Kommer her. Det er sådan for det til, Ja. Yes. Stærk video. Ja, men der var jo lige vores naturgeografer på Fur, som lige viste os, hvordan et vulkanudbrud det kunne se ud. Bo. Yes, Bo hedder han. Yes. Ja. Næste. Yes. Yes, så kommer der lige en af Furs kære her, som det er en virksomhed, som er blevet stiftet på, eller har sin oprindelse på Fur, som hedder Danmolin, og det blev lavet i 1942, lige under krigen, hvilket også gjorde, at det var meget hårde tider, og ligesom få gang i noget eksport, og også bare generelt få gang i en virksomhed. Og de producerer alle mulige forskellige varer, både til privat og industrielt brug. Blandt andet producerer de kattegrus og olie- og kemikalieabsorbenter og alle mulige andre forskellige produkter, som bliver brugt til industrielt brug. Og det er fordi, de blandt andet har den her adgang til til molager på Fur, som er meget unikt der, og derfor er det også meget, deres produkter er meget attraktive. Og i dag der eksporterer de både til indland og til mange forskellige lande, grundet deres store kvalitet her. Og det har så også gjort, at de i dag har flere fabrikker rundt i verden, blandt andet i Tyskland og Frankrig og andre steder. Og på en dag, vi troede ikke, det var ret meget, fordi det er sådan en meget lille møgfærge, som bare lige sejler en kort rute. Men der sejler faktisk 72 ture frem og tilbage på en dag. Det er simpelthen grundet af de her lastbiler, der kommer frem og tilbage og transporterer alt det, de laver, og alt det, de skal bruge. Ja. Der er lige sket noget meget skidt for jer. Jeg glemte faktisk lige at sige noget her. Der er sket noget meget skidt. Nej, grunden til, at man så ligesom kan sige absolut datering, det var huske, grunden til, at vi ligesom ved, at de her 200 askelag, de stammer fra den her periode 65 år siden. Det er fordi, at askelag minus 17 og askelag plus 19 har man kunne datere i form af den her absolut datering, fordi de ligesom har haft nogle bestemte evner, som ligesom man kan bruge på radiometriske målinger, man ligesom kunne bestemme dateringstid. Så med de to askelag, og hver af de her 200 askelag, de afbilder ligesom 200 forskellige vulkanudbrud, så det er 200 forskellige vulkanudbrud, der ligesom er lagt sig på lag, og nogle få af dem kan man ligesom bruge til at datere, at det er for 55 millioner år siden. Yes. Spørgsmål? I stiller bare spørgsmål. Alle mulige. Det må også være til generelt. Lige nu er det helst til det her. Okay. Fordi så det skulle blive også fint. Det er fint. Ja. Så det er vigtigt, hvis det er nogle spørgsmål. Yes. Ja, det kan jeg gøre. Alt muligt.
Ja, nu lige for at understrege det, sådan, det er... De der fossiler, Ja. der er mulige. Hvordan? Jamen, det er jo fordi, at de her fossiler, altså dengang, at asken, den spredte sig, altså Pangea, hvor det blev for de her 55 millioner år siden, hvor at den har spredt det, så ud i Europa, i den her spredningszone, der har man taget noget af asken med, og så mens at det her mål her, det blev dannet, der mener man, at på havbunden, der kan der have været et indhold af for eksempel fiskearter, fuglearter, og det er så derfor, så mener man så, at de også findes i forstenet form, faktisk tilbage fra den tid. Og det er derfor, der potentielt set kan være altså fossiler i det her mål her. Og så for lige at slå det fast, så er det er 55 millioner år siden. Det er ikke kun 55 år siden. Det havde været, som jeg sagde til starten, det havde været lidt, lige lovligt tid, eller sent, kan man sige. Så. Jamen, ellers stopper vi.